velkommen til den her video. I dag skal vi lave en fodboldchallenge med Andreas. Way. Og i dag har vi så tre forskellige konkurrencer, vi skal have mod hinanden. Og så har vi en straf til sidst. Så jeg tænker bare, vi skal komme i gang. Let's fucking go! Ja, så den første konkurrence, vi har i dag, det er en strafsparkskonkurrence. Og det gælder om, at mig og Andreas får 5 skud hver til at skyde på hinanden. Og så har vi den, der får flest mål på hinanden, får så det første point af den her sejr. Så det, lad os bare komme ind i det. Kom her. Nå, her er dig, Pia. Jeg sætter den i venstre hjørne. Lige derovre. Er I klar? Let's go. Jeg kalder det her OB'eren V2. Den her gang sætter jeg i med er i højre hjørne. Og den her. Er I klar? Er I fucking klar? Go. Okay. Ny bold. Ny drømme. Og ny taktik. Venstre nede. Er I klar? Okay. Jeg kan mærke, at jeg fejler på den her. Sygt fucking meget. Så jeg skyder bare, hvor jeg har lyst til. Er jeg klar, eller hvad? Den her kalder jeg Okoa. Bare nikker. Jeg sætter en god, pænt venstre i bejle. Og det her, det er bare vind eller forsvær. Nu er det min tur til at skyde, og jeg skyder ned i venstre hjørne. Nå, nu flækker vi lige midt. Nu løber jeg den over i venstre hjørne. Så skyder vi over i højre side. Og lad os se, hvad han har derude. Sidste skud for mig, og nu sætter vi den. Vi sætter den op i højre side igen. Let's go. Nej, hvor er det skidt! Men som I kan se, så vandt jeg den her konkurrence. 1 point. 1 point til mig. Hvad vandt jeg den med? 3-1? Ja. 3-1, det er en god sejr. Fin sejr indtil nu. Og nu skal vi så videre til næste konkurrence, som er en crossbar challenge, hvor I får 3 skud hver. Let's fucking go! Hey, shit! And you know who he is. For OB. Let's go. Han skal score i hvert fald en gang. Jeg sætter mig kun 2. Hey! Tænk på, at du har... At du skal have en bold så hårdt i røven. Hvis du ikke rammer. It was at this moment that he knew he fucked up. Nej. Ja.
Nej, guy. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Så sidste konkurrence nu er faktisk frisparkskonkurrence. Det er, at vi har tre steder på banen, som vi stiller en bold ved. Så gælder jeg om at få mål på enten et af de tre steder. Så lad os bare se, hvem der vinder den her konkurrence. Og lad os bare få noget ud af det. Det kan godt være, at jeg tabte de sidste to challenger. Men det her, det vil kraftedeme ikke stoppe mig. Vores lyd virkede desværre ikke på de sidste klip med frisparkene, og jeg ved ikke lige, hvad der sker efter Andreas har snakket på det første klip, vi ser. Men jeg tror åbenbart, at på grund af, at han snakkede så dårligt, så kunne mikrofonen altså ikke tage mere. Men situationen ender med, at vi står lige, fordi der ikke er nogen af os, der kan ramme et mål. Og derfor finder jeg hele den her konkurrence 3-1. Jeg undskylder alle til mine fans. Det er sjovens dag. Jeg vil gerne undskylde. Jeg skal fucking plukkes i graven. Er ham der? Altså, vi ved jo, at han vil tabe, så altså, hvorfor runder han sig over det? Så jeg tænker bare, skal vi ikke komme i gang med at skyde, så... Og så lad os bare få plukket hans røv. Hvem vil ikke se hans røv ud? No. Vi kommer ind igen. Okay, vi har fået tre loyale drenge på Nordsjælland. Du skal pykke mig i røven. Er I klar, Robert? Ja! Nå, fuck yeah, man. Det var så det for den her video. Husk at give videoen en kæmpe like. Og husk at give videoen også et kæmpe like, hvis I gerne vil se Andreas med i flere af de her videoer. Og ved hvad, smid en kommentar. Og så husk at give videoen også, eller min kanal, et kæmpe sub. Fordi jo flere der subscriber til mig, jo bedre videoer kan jeg så lave. Og det ved jeg, at alle vil elske. Så vi ses bare til en anden gang. Ej, jeg fik mere i fucking fodbold. Ej, fuck.